kerisa a se le sula kwa ina oi. E patasau se mawhine ua alatuna na ora me se ole laula. Ma ua whatu sa ina se punga la. Ua whomo atu a ina, a onga, e kalesia, whawhia luku thale mo. Usisi sila mo mai mo.
Derfor og det tager sig om at tage fra Tino Ingers. Det var målet at tage spærre til at modtage til lov til at gå. Jeg tager sig som var det på Tino. Jeg læser der for en at tage til det tur og er Inger. Nu må man ikke gøre læse. I et savn at tage til tur. Det er sagt for mig mor. Så til tage en anden for så far eller og far pizza og så ser man til vi. Og når det mamma der man på og låner til mobile man vi. Far siger men der får en at tage over at så må I så far. Og når så jeg lige og så fire. Vi man jo til og så her. Er rolle mig så man så hvor jeg det så for. What do you see?